Skal I lige holde ferie, eller eventuelt lukket over flere dage? I skal måske holde virksomhedsarrangement, eller bare nyde sommerferien. Så kig med i denne video, hvor vi gennemgår, hvordan man opretter og ændrer et feriesvar. Så er I helt sikre på, at I ikke mister nogen opkald næste gang, I holder fri. Først starter vi med at finde feriesvar hjælpesiden, og derefter logger direkte ind på selvbetjening. Har du ikke et login, så klik her på linket for at få det oprettet. Hvis du logger ind på selvbetjeningen gennem hjælpesiden, lander du direkte på den rette side tidsstyring. Men hvis du logger direkte ind for selvbetjening, lander du på forsiden. Klik derefter på telefoniløsning i menuen til venstre og vælg tidsstyring. Lad os sørge for, at ferie og helligdage er valgt, og tryk derefter på opsæt ferie. Du vil nu se en række helligdage, som du kan benytte til jeres feriesvar. Bruger du nu de forudsatte helligdage, kan du lave en opsætning, som du kan bruge år efter år, uden at skulle ændre i den. Sæt eventuelle flueben i de helligdage, der passer til jeres ferie, og tryk næste for at opsætte feriesvaret. Er perioden en anden end de forudsatte helligdage, klik på opret egne feriedage. Lad os sige, at vi holder ferie fra den 1. juli til den 25. juli, så her vælger jeg ferieperioden med klokkeslæt og klikker på gem. Klik på næste og vælg de telefonnumre, som feriesvaret skal virke på. Her har I flere valgmuligheder for, hvor opkaldet skal havne, når telefonen er lukket. Under valgmuligheden vælg viderestilling vælger flest af vores kunder speak. Men I har også muligheden for at få kaldt viderestillet til en søgegruppe, menuvalg, callcenter, voicemail eller et eksternt nummer, som er uden for løsningen. De fleste af vores kunder benytter speak, derfor vælger vi det også. Nu skal lydfilen vælges, som skal afspilles, når telefonen er lukket. Der er to valgmuligheder, hvor man kan vælge en standard speak eller bruge en egen lydfil. Hvis I ønsker at få en professionel stemme til at speak, kan I benytte vores speak online. Her skriver I den tekst, der skal indtales, og herefter kan I finde den helt rette til at få indtalt speaket. For at finde speak online, klikkes der først på overblik i menuen til venstre, og derefter gå til speak online. Vi ser oftest, at kunder vil bruge deres egen lydfil, så vi vælger at bruge egen lydfil. Her har man enten muligheden for at bruge forrige lydfiler fra arkivet, upload ny lydfil fra computeren, eller optage direkte herfra. Lad os sige, at jeg ønsker at optage en ny lydfil. Til at starte med navngiver jeg filen her, og derefter trykker på en lille mikrofonikon for at optage. Når jeg er færdig med optagelsen, kan jeg trykke på det lille stop-ikon. For at lytte til optagelsen, kan jeg klikke på det lille play-ikon. Når jeg er tilfreds med optagelsen, trykker jeg først på godkend og derefter gem. Efter lydfilen er valgt, klikker du på opret. Jeres feriesvar er nu oprettet, og I kan have telefonen lukket med ro i maven. Søger du efter flere hjælpevideoer, guides eller vejledninger, så tjek vores hjælpeunivers ud på tdc.dk eller på vores YouTube-kanal.